Karriere Starter er et initiativ, der søger at hjælpe studerende med at få studierelevant erhvervserfaring. Karriere Starter er en virksomhed, der blev stiftet på en undring over, hvorfor det som studerende skulle være så svært at få noget relevant erhvervserfaring, når alle undersøgelser ligesom viser, at det er der indgangsvinklen til erhvervslivet efter en studie. Så derfor vil vi ligesom, at vi kunne tage det bedste fra praktik og det bedste fra studiejob og kombinere det. Vi har den her jobformidlingsplatform, hvor vi formidler praktik, studiejobs og freelanceopgaver. Og vi forsøger at se, om vi kan kende så meget til de studerende som muligt, så vi kan give dem den bedste oplevelse og virksomheden den bedste oplevelse. Jamen at være en opstartsvirksomhed under Studentervæksthus Aarhus er simpelthen guld værd. Studentervæksthus Aarhus giver mulighed for, at man kan spare med andre fagligheder end ens egen, og danner derfor ramme for en læringsplatform. Ligesom som med vores egen virksomhed har forskellige baggrunde, så har alle her i huset jo nærmest forskellige baggrunde på samme måde. Og der er altid nogen, der kan hjælpe en, hvis du mangler et eller andet viden om noget programmering, eller om noget markedsføring, eller hvad ved jeg, så er der altid nogen, der kan hjælpe. Uanset hvilket problem jeg har, så er der altid en, der har haft det før mig, som jeg kan få hjælp af. Ja. Det er ikke selvmord endnu. Fordelen ved at være studerende og iværksætter, det er, at man har ligesom et sikkerhedsnet. Sådan rent økonomisk, så har man jo sin SU. Det handler jo meget om prioriteringer, og der er nogle spidsperioder på studiet, hvor man kan skæle lidt ned på iværksætteriet, fordi du ikke er tvunget til at lave en indkomst. Yes! Så for mig har det været lidt en balancegang. I eksamensperioder er det jo næsten udelukkende studie, man fokuserer på, og så ind imellem det og på semestret i en løbende arbejdsdag, der bruger jeg meget tid på iværksætteri. Det handler om at vinde. Her i november sidste år, der vandt vi den gyldne fugl, eller årets iværksætter ved den gyldne fugl, fordi at vi har været en virksomhed sammenlignet med mange andre, har lært rigtig meget i løbet af 2015. Det er helt sikkert det, der er tydeligt for, hvad vi er for en virksomhed i dag. Vi har udviklet os rigtig meget, og vi har lært rigtig mange ting hen ad vejen. Vi har fundet ud af, hvad for en kommunikationsform, der fungerer, hvad vi skal kalde hele vores koncept og alle de ting. Og det er noget af det, vi så vil blive belønnet for ved at blive årets iværksætter. Først og fremmest så er drømmen stadig at hjælpe nogle studerende med at få noget relevant erhvervserfaring. Hvis vi modtager en mail om en studerende, vi har hjulpet på vej, og en glad mail, en positiv mail, så redder det vores dag.